Hvis man nu juleaften har lyst til at være lidt mere sjov og lidt mere anderledes i sit vinvalg, så er der selvfølgelig også masser af muligheder for det. Dels kan vi gå uden for Italien, men vi kan også blive i Italien og finde noget, som er spændende og anderledes dernede fra. Som eksempel på noget af det, jeg virkelig værdsætter som julevin, så er det en Aglianico. Aglianico er en speciel drue, som kun kendes nede i det sydlige Italien. Det er efter min mening en stærkt undervurderet drue, fordi den kan bruges til at lave nogle fantastisk spændende vine. Den vokser i et bælte over fra Campanien, over igennem Basilicata, Puglia og i Molise, hvor vi er her. Molise er den mindste region i Italien og ikke særlig kendt for sin vinfremstilling. Men der findes nogle ganske få, meget, meget dygtige producenter dernede, der laver fremragende vine. Og en af dem er Mario Norante, som laver Contardo her, som er lavet på 100% Aglianico. Og Aglianicoen har mange af de samme ting, som vi finder også i en Amarone og i en Ripasso. Den har fylde, meget fylde, kraft, fyldighed og en masse spændende smagsnuancer. Lidt rustikke vine, men fyldige vine. Igen med en forholdsvis høj alkoholprocent. Her har vi 14% alkohol, men i og for sig er det ikke det, der gør vinen god. Det er dens kombination af smagsnuancerne, duftene og syren, som er vældig velegnet til at rense munden, når vi får vores andesteg, som jo har en masse fedme. Og den kan også matche rødkål, og den kan matche de brunede kartofler. Så den alt i alt giver et samspil imellem maden og vinen, som er meget, meget spændende og anderledes, uden at den er så tung som for eksempel Ripasso og Amarone. Og i forhold til prisniveauet vil jeg sige, at der får man rigtig meget, hvis man vælger en vin som den her. Den koster 125 kroner og giver en rigtig, rigtig god oplevelse. Så det er absolut anbefalesværdigt at gå på jagt efter en rigtig god Aglianico-vin og drikke til sin mad juleaften.